Hej og velkommen til endnu en video fra HobbyKrea. I den her video der vil jeg gerne vise dig, hvordan jeg laver en lille bog med washi tape. Og jeg starter med at folde mit papir på langs, og det er et helt almindeligt stykke A4 kopipapir. Og så folder jeg det på midten på tværs, og så tager jeg den ene halvdel og deler på midten igen, eller folder på midten, og gør det samme med den anden halvdel. Den her foldning skal jo så deles ud til små stykker papir. Og den her gang, der vælger jeg at bruge min skæremaskine, og vil gerne vise et lille trick til at få de foldede linjer skåret helt rigtigt. Når man har lagt sit papir, så i stedet for bare at lægge det, så vend det sådan, at folden vender. Den skal foldes væk, sådan så at man kan tage papiret op og presse det langs med kanten på den her skæremaskine. Og i mit tilfælde, så er det jo så sådan en plastik kant, den gennemsigtige plastikkant, jeg kan folde papiret op omkring. På den måde så sikrer jeg, at jeg hele tiden får lagt min skærelinje det mest nøjagtige sted. I stedet for at folde papiret, kunne man også markere med blyant, hvor at der skal skæres. Men jeg synes, det er langt det nemmeste at folde, og derfor er det den metode, jeg bruger. Som du kunne se, så var der to stykker, som gik i stykker, fordi jeg ikke fik holdt papiret ordentligt fast på min skæremaskine. Så dem lægger jeg til side og kan smide ud eller bruge til noget andet. Resten af bunken samler jeg og folder på midten. Og så har jeg starten til min lille bog. For at sikre, at ryggen af min bog bliver skarp, så tager jeg med min falseben og glider hen over ryggen, sådan så at det bliver en skarp foldelinje. Har man ikke falseben, kan man bruge en lineal eller håndtaget på en saks eller et eller andet, som er hårdt og glat, og som ikke smitter af. Den næste foldning, der laver jeg et par folder mere, og så klipper jeg ud med en saks, ligesom jeg har gjort i de andre videoer, jeg har vist. Her laver jeg på det her papir, der laver jeg alle folderne, så hvor jeg før havde 8 stykker, så har jeg nu 16 rum. Men det giver det samme resultat, for her er papirerne bare foldet på midten til at starte med, eller helt fra start. Det man så skal passe på, det er, at man ikke får klippet der, hvor foldlinjerne er, og hvor at det skulle være midten af bogen. Så ender man i hvert fald op med en meget lille bog. Det har jeg for øvrigt også lavet, og den er så nuttet. Mine stykker papir skal lime sammen, og det er jo her, hvor washi-tapen kommer ind i billedet. Så jeg har lagt den klistrede side af min washi-tape op af, og så lægger jeg det foldede stykke af mit papir ovenpå washi-tapen, og lige sørge for, at der er en lille millimeter imellem mine papirstykker. På den måde så sikrer jeg, at jeg kan folde rundt, og at jeg ikke får skubbet tingene ud af proportioner. Så nu folder jeg dem alle sammen, sådan så washi-tapen er inde i midten. Så ruller jeg klisterbåndet ud igen, eller washi-tapen ud igen. Det her kunne også sagtens laves med almindelig klisterbånd eller med noget farvet smart klisterbånd. Man kan jo få klisterbånd
med smarte mønstre på, ligesom man kan få washi tape. Og princippet er hele tiden det samme, at jeg tager den foldede ryg, og nu er det så, jeg har to bunker, som er limet sammen med washi tape, og de to bunker skal limes sammen til en stor bunke. Så jeg tager de to foldede rygstykker og lægger ind mod hinanden med en lille millimeter imellem, og så er min indmad til min bog lavet færdig. Og man kan jo lave lige så mange sider i bogen, som man har lyst til. Jeg bruger kun én farve og et mønster washi tape, men det kunne sagtens være forskellige farver og forskellige mønstre. Det behøver ikke at være den samme. Det her, det er bare for nemheds skyld, når jeg skal vise videoen. Min udvendige cover laver jeg af et stykke genbrugspap, som er en lille smule større end det, jeg skal bruge. Og den lyserøde maling, som jeg lige har puttet på, det var noget billig vægmaling, som jeg har købt og puttet over i en lille beholder. Nu putter jeg en turkis, og her putter jeg en lilla farve på. Det er sådan et forsøg på at bruge de farver, der sådan nogenlunde er i min washi tape. Jeg folder mit genbrugspap på midten, og som du kan se, så var det den side med tekst på, som jeg malede. Og den side uden tekst er så den indvendige side og umalet. Så nu har jeg foldet på midten, og så gør jeg det, at jeg lige rykker et par millimeter, cirka 2 millimeter, til den ene side og laver en fold ned langs den første. Og så fik jeg revet min maling i stykker. Og det er jo smadret ærgerligt, og så kan man jo vælge at gøre to ting. At sige, okay, shit happens. Undskyld udtrykket, men ja, uheld sker en gang imellem. Og enten så skulle jeg jo så kassere den og starte forfra, eller også så skal jeg sige, okay, jeg arbejder videre med den her. Og jeg vælger at arbejde videre med den her. Så lige om lidt, så reparerer jeg min lille fejl med noget nyt maling. Det kunne være en fordel, når man bruger genbrugspap, at lige tage et lille stykke sandpapir og ridse overfladen. Og det er nemlig derfor, at jeg får revet malingen af. Det er fordi, at overfladen er glat, altså den overflade, som jeg har lagt min maling på. Hvis jeg havde ridset den med lidt sandpapir, så havde malingen ikke kunne gå lige så nemt af. Som udvendig cover kunne man også sagtens have brugt en toiletrulle eller en køkkenrulle. Karton fra nærmest et hvilken som helst produkt kan bruges. Det der er vigtigst, det er at det er en rimelig god kvalitet, og man kan jo vælge et stykke karton, som har et mønster eller en tekst eller nogle billeder, som man godt kan lide. Og så behøver man jo ikke at male det. I stedet for at male det, kunne man også dekorere det med washi tape, når nu at det alligevel er en washi tape bog, man er i gang med at lave. Til at forstærke ryggen, der lægger jeg en stribe washi tape. Og meningen var, at der skulle ligesom være sådan en halvdel på hver side af ryggen. Men jeg var ikke så god til at måle, så det blev lidt skævt, og derfor så tænkte jeg, nå, jamen, så skidt pyt, så putter vi bare lidt mere på, og så på den måde sørger jeg for, at der kommer lige så meget washi tape på den anden side, som der er på den første side. Så jeg putter en stribe mere på, og så er jeg egentlig ganske udmærket tilfreds. Er man ikke tilfreds med det, men vil have, at det skal være lige, så må man jo starte forfra med hensyn til at putte washi-tapen på, fordi så skal den jo tages af igen, og et nyt stykke skal lægges på. Og hvis det er sådan, at det er en malet overflade, så kan man jo så godt komme ud for, at washi-tapen får revet noget af malingen med af. Min lille bog placerer jeg inde i mit omslag, og som du kan se, så er der to små huller i mit karton. Dem vil jeg selvfølgelig ikke bruge. Eller det stykke vil jeg ikke bruge. Så der
sørger jeg for, at min lille bog kommer ned i den modsatte ende, så hullerne de bliver klippet af nu. Og jeg gør det, at jeg har placeret bogen, hvor den skal sidde, når omslaget er lukket. Først så klipper jeg den ene halvdel, og så glider jeg min saks op af den halvdel, som er klippet, og på den måde så kan jeg få klippet den anden halvdel rimelig nøjagtigt. Og jeg har prøvet rigtig mange gange at sidde og skulle samle, eller få en forside og en bagside af et bogomslag til at være ens. Så jeg vil sige, at det her er klart en af de nemmeste måder at gøre det på. Nu skal mit bogpapir ind i bogen, og jeg bruger samme teknik, som jeg brugte før, nemlig putter washi tape på halvdelen af papiret. Den her gang så folder jeg så lige min washi tape, og så lægger jeg mit papir ind i bogen, placerer det så nøjagtigt jeg overhovedet kan, både i forhold til sider og til ryggen, og så lukker jeg mit bogomslag omkring, og så sidder den første halvdel fast. Så putter jeg washi tape på den næste halvdel af bogen, og sørge for, at min washi tape ikke rammer bogomslaget, fordi altså, så bliver det ikke rigtigt. Så bliver det forkert. Ja. Så bruger samme teknik, som jeg brugte, da jeg skulle have den første halvdel ind at sidde, nemlig klipper washi tapen til, folder den ned langs med papiret, og klemmer mit bogomslag fast rundt omkring. Nu er min bog faktisk færdig, men den her lille bog, fordi at der er kommet lidt maling på indersiden af mit cover, så tænker jeg, det ser jo ikke så pænt ud. Så jeg tænker, jeg fortsætter med at dekorere med washi tape, og når jeg alligevel skal dekorere indvendigt, så kan jeg også lige så godt sørge for, at den får et par lommer. Så jeg har fundet et par mærker fra noget tøj. Jeg tror, det var fra et par bluser, jeg har købt. Og det passer rimelig godt i størrelsen. Nu vender jeg så lige, jeg har klippet det første, den første lomme, og så vender jeg den om, sådan så at den næste lomme bliver modsat. Fordi jeg vil gerne have det stykke frem, hvor der ikke er noget tekst på. Så mine to små lommer, de skal limes fast, og det gør jeg med washi tape, og jeg forsøger jo selvfølgelig at gøre det så nøjagtigt som muligt, men det er altså ikke altid lige nemt. Og jeg tænker, at selvom at slutresultatet er en lille smule skævt, så er det ikke så skævt, at jeg ikke synes, at bogen stadigvæk er sød. De her små bøger har jo den store fordel, at de kan ligge i en brystlomme, i en jakkelomme, i en bukselomme, i en taske, i en toiletpung, i en pung sågar. De er så små og så handy, at de kan være langt de fleste steder. Og det er rigtig dejligt at have papir på sig. Det eneste, vi bare skal have ved siden af, det er jo så et lille skriveredskab. Og jeg ved, at man kan få små skriveredskaber, som passer i størrelsen. Så det var den ene bog, der var færdig. Eller ikke bog, haha. Det var den ene lomme, der var færdig. Og så skal jeg have sat den anden lomme på. Og det gør jeg på nøjagtig samme måde. Sørg for, at lommen ligger, hvor at den skal. Og så washi tape rundt i kanten. Og så for syns skyld og for at dække den maling, som er kommet på indersiden, så putter jeg washi tape op på toppen også. Nu er bogen færdig med indvendig lomme både foran og bagved. Og det vil sige, at nu har den så også en forside og en bagside. Fordi hvis jeg vender bogen om og lige pludselig vælger bagsiden som forside, så vender lommerne nedad. Så det her det er min forside. Og det er et rimelig okay resultat. Her kan du se et par andre små ting, jeg har lavet med washi tape. Det vil sige, den her lille blok er lavet med sådan noget mønstret farvet
klisterbånd. Og den her lille bog er lavet med nøjagtig samme teknik, bare at jeg hverken har malet eller dekoreret mit genbrugspap. Bøgerne er færdige, og jeg vil gerne sige tusind tak for, at du kiggede med. Jeg håber, du blev inspireret til at lave dine egne små bøger og dekorere på den ene eller den anden måde. Jeg håber, du kunne lide min video, at du vil like den og dele den. Og så håber jeg, at vi ses igen. Ha' det rigtig godt og kreativt. Hej hej.